Jamen i dag skal vi tale om Porsche 911, og det skal vi, fordi vi skal tale bildrømme, og der er få biler, der i den grad er genstand for bildrømme som Porsche 911. Det er en gammel model. Den blev første gang vist i 1963, men det er jo stadigvæk en aktuel bil, og vi starter med den gamle 1972, der står bag mig. Den er et rigtig godt eksempel på, hvad det er 911'eren kan. Den her 72'er, det er en lidt dyr udgave af 911'eren. Det er 2,4 S-udgaven, og det er 1972-årgangen, hvilket gør, at det bliver en ølklappe-årgang. Den blev kun lavet i 72 og ikke i ret mange eksemplarer. Og den hedder ølklappe, fordi den har en olieklap i højre bagskærm, hvor man fylder olie på. I alle de andre 911, der gør man det nede i motorrummet. Nu er ølklappen, det er et begreb. Det er en bil, som samler elsker i højere grad end for eksempel 71'eren og 73'eren, som ikke har nogen ølklappe. Det gør selvfølgelig, at den har en merpris i forhold til de andre, og det gør også, at man har den her overhånd. Når man står ved bardisken med sin Porsche-nøgler og siger, at man har en 72 ølklappe, jamen så har man overhånden i forhold til ham, der har en 71'er. Køremæssigt, det er lige meget. Det er en nørdeting, og det kan man lige så godt omfavne, hvis man skal være en del af Porsche 911-universet. Porsche 911-historien er i meget høj grad historien om evolution af en bilmodel. Og det starter altså med F-modellen her, og den udviser allerede de karakteristika, som vi stadigvæk kan genkende i dag. 6-cylindret boksermotor bag bagaksen, 2+2 sæder, og så det her design, som i mange år har været genkendeligt som en Porsche 911. Og alle modellerne har været blandt de bedste i deres klasse altid, er det stadigvæk. Og derfor siger jeg, Porsche 911 er historien om evolution og om, hvordan Porsche har været i stand til hele tiden at holde den her model på toppen af markedet og på toppen af klassen. Et af de mest udprægede karakteristika ved Porsche 911, det er selvfølgelig dens design. Og dens design er mest tydeligt kendetegnet ved to linjer. Den ene er siderudeprofilen her, taglinjen, og den måde, den buer blødt hen og buer blødt ned i bilens hoftelinje. Og så er der bilens hoftelinje generelt, og dens bløde fald derned bagtil. De to linjer gør, at en dygtig tegner, han kan faktisk slå de to linjer på et stykke papir, og så kan enhver bilentusiast genkende bilen som en Porsche 911. Og de linjer holdt de fast i de første modeller, og har været rigtig dygtige til at videreudvikle i de kommende modeller, sådan at man selv i dag i de sidste nye 911'ere, for eksempel i 935'eren bagved en afledning af 911'eren, kan man genkende den der linje, den vindueslinje, som en Porsche 911. Der er utallige nuancer i Porsche 911-historien og masser af små historier inde i historien. Og nu vil jeg godt advare om, nu kommer der 3 nørdedetaljer. Den første handler om den her. Oliepåfyldningsklappen, som kun fandtes på 72-modellerne, hvor de sad her i højre bagskærm. Der går nogle vandrehistorier om, hvorfor det kun fandtes i 72. En af dem går på, når den her klap sidder her, og den er til oliepåfyldning, så valgte nogle benzinstationer at fylde benzin hernede i. Det er en katastrofe. Den historie tror jeg bare ikke på, fordi hvordan åbner man den olieklap? Det gør man med en knap, der sidder inde i dørfalsen, så den her klap kan kun åbnes, når den her dør åbner, og passageren skal ligesom være med på den. Og det er solidt kram, den her låsemekanisme. Det er klassisk Porsche. Den river man altså ikke bare op. Så det tror jeg er en myte. Nørdedetalje nummer 2 i de tidlige Porsche 911'ere. Bagruddehældningen. Den her 72'er, den har jo en bagrudevisker, og det er da simpelthen en totalt usportslig ting på en sportsvogn. Hvorfor har den det? Det har den, fordi lige præcis bagrudehældning og aerodynamikken, det var en af de ting, som Porsche ikke fik helt styr på i de tidlige modeller. Så en tidlig 911 laver ret meget turbulens her, og det betyder, at den sviner sin bagrude til. Det betyder også, at den ikke er helt så aerodynamisk, som den egentlig ser ud, sådan en tidlig 911, og det fik Porsche først styr på noget senere. Og derfor var bagrudeviskeren ekstra udstyr. Den her har haft det originalt fra ny.
Nørddetalje nummer 3 på de tidlige Porsche 911'ere. Akselafstanden. Den blev forlænget sidst i 60'erne for at gøre bilen lidt mere retningsstabil og lidt mindre lumsk at køre. Og de tidlige med kort akselafstand er faktisk de mest eftertragtede. Men hvordan ser man egentlig forskel? Det gør man nemmest her. Akselafstanden blev forlænget bagud, så det her punkt i forhold til den bagerste skærmkant, der kan man tydeligt se, om det er kort eller lang akselafstand. Den her 72 har den lange akselafstand, og de tidligere, der er der ikke ret stor afstand mellem skærmkanten og det her punkt. På trods af alle de kvaliteter, jeg fablede om, da vi stod i studiet, så er det bag rattet af en klassisk 911 første årgange, hvor man virkelig oplever bilen og hvad det er, dens primære kvalitet er. Og der er ingen tvivl om, det er rent faktisk charme. Det er den rene og skære charme. Og det, at man kan mærke, at det her det er en gammel bil. Jeg elsker den her fornemmelse af, at den her bil den gør ikke noget for dig. Skal man bruge nogle ekstra kræfter, og de er der jo, så skal man selv få dem frem. Så skal man geare ned, og så er de der. Altså 190 heste er ingenting i dag, men i 1972 der var det her en af kongerne af autobahn, og også dengang skulle man arbejde for det. Det der direkte forhold mellem mand og maskine, det er jo gået lidt tabt i moderne biler. Det kan man altså genfinde i sådan en her, og det betyder ikke, at den er ubrugelig eller noget som helst. Nu kører vi bykørsel. Vi kunne fortsætte direkte ud på autobahn, direkte til Stuttgart for den sags skyld, og nyde hele turen i sådan en klassisk F911. De her biler, de kan altså stadigvæk noget. Der er jo ingen tvivl om, at en kæmpe stor del af 911'ernes karisma kommer fra den her pragtfulde motorserie, de 6-cylindrede Boxer hækmotorer. I F-modellen her startede den som 2 liter med karburatorer, og ret hurtigt så kom der indsprøjtning på, og motorerne blev forstørret til 2,2 liter og 2,4 liter. Og det er 2,4'eren, vi har i den her 72'er, som er en S-udgave, og det betyder altså, at den er i det hårdeste tuningstrim. 190 heste laver den her på de 2,4 liter. Den motor er topmotoriseringen for de almindelige F-modeller. Så kom der altså en overbygning, som hed RS, og det er i en helt anden liga, også prismæssigt. Den lader vi lige være ud af ligningen her, men 2,4 S'eren er den almindelige topmodel. Når man sidder bag rattet i kabinen af 911, så er det sort, og det er nøgternt, og det er plastik, og der er ikke rigtig luksus at spore nogen steder. Til gengæld så fungerer det. Det er en af de få 60'er biler, som der er tænkt over ergonomi i, der er aflæggeplads og komfort, og så har man et helt centralt designelement i instrumentbordet, helt fra de første. Det er den store omdrejningstæller, der sidder midten, lige i synet på føreren, og signalerer, at det her er også en seriøs sportsvogn. I S'eren her går tælleren til over 7.000 i det røde felt, og det designelement, at den her omdrejningstæller sidder der, det har de holdt ved i alle de efterfølgende 911'ere. En af de ting, der adskiller 911'eren fra den samtidige sportsvognskonkurrenter fra 60'erne og 70'erne, det er dens byggekvalitet, dens soliditet. Man kan næsten høre det bare ved at åbne og lukke døren. Det er en ren bankbokslyd, og de eneste, der kom sådan rigtig tæt på, det var Mercedes i den samme periode, men deres biler var ikke så lette som Porsche. Her er vi stadigvæk omkring 1000 kilo, og de var heller ikke så sportsligt udlagte. Men det er netop den her soliditet, som gør, at Porsche F-modellen også i dag er relevant som klassiker, som man kan bruge til noget. Den kan faktisk holde til at blive brugt.